siger. Ja. Hvad er forskellen på en jomfru og en lønmodtager? Forskellen? Ja, hvad er forskellen på en lønmodtager og en jomfru? Er der nogen forskel? De venter begge to på den første. Nå, ja. Ej, den forstod jeg ikke rigtigt. Rocks! Kom igen, og det er jeg helt overbevist om, at de gør ved førstgivende lejlighed. Jeg forstår stadigvæk bare ikke den der med, med lighedspunkter, eller hvad? Ja, ligheden mellem en lønmodtager og en jomfru. Ja. Du ved da godt, en lønmodtager, han får sin penge den første, ikke? Nej, så han venter på den første. Ja, venter på den. Jomfruen, hun venter også på den første. Nå, hold da, ja. Ja, nå. Ja, jeg ved godt, at seernes tanker slet ikke i aften er hos os her under uret.